med brandovervanden. Lad os tjekke, at vi har alt, hvad vi skal bruge til en sjov dag i solen. Samt beskytter os mod den stødbringende stråling. Solbriller? Check. Solcreme? Check. Strandparasol? Hvem har glemt strandparasollen? Jeg har ikke lyst til at lyve, mand. Det var mig. Skønt. Nu får vi ingen skygge. Åh, vi er dømt til at være det stegende i solen. Hvad skal vi dog gøre? Hvad hvis vi lavede vores egen strandparasol? Er du skør? Det lyder som hårdt arbejde. Præcis. En passende måde at fejre Labor Day. Ikke sandt? Ja, det giver mig en lille altså flere år. Hvor svært kan det være? Okay, Titans. Alle har styr på opgaverne. Jeg skærer træ til stangen. Jeg skaber skruer og beslag. Jeg limer palmebladene på baldakinen. Hvad vil du bruge som lim? Nabik! Jeg tror, vi er på rette spor. Titans, byg! Vi har lavet en parasol, jo! Tag den, solen! Jeg er stolt af os, Titans. Med lidt opfindsomhed og hårdt slid fik vi bygget noget med vores egne hænder. Nå, tilbage til checklisten. Strandparasol. Check. Check. Badebold. Check. Check. Tortilla chips. Hvem glemte chipsene? Jeg har ikke lyst til at lyve for dig, men det var også mig. Ingen af chipsene? Strandagen er det ødelagt uden chipsene! Hvad skal vi nok gøre? Du glemmer, at i dag er det Labor Day. Vi kan lave vores egne chips. Hvor svært kan det være? For at lave tortilla-chips er det første, vi skal bruge majs og hvede. Titans, dyr! Ah, en udbytterig høst. Nå, vi skal blande majs og hvede for at lave masadejen. Hvad er masadej, jo? En blanding af majs og hvede og vand og lime. Rør rundt! Det der masse mangler altså lidt lime, jo. Starfire, giver du lime-manden et kald? Han er i strækken over arbejdsforholdene. Så bliver produktionen forsinket, og vi kommer aldrig på stranden. Vi skal bruge de lime-frugter. Var der nogen, der sagde lime? Men hvordan? Lime-manden strækker. Lad os bare sige. Jeg fandt dem på vejen. Ingen smagsprøver, tak. Vi har lavet chips, jo! Vi er ikke færdige. Chipsene skal også pakkes ind. Wow, tænk at det er så hårdt at lave nogle dumme chips. Må vi godt spise dem nu? Nej, det er Labor Day. Vi skal nyde frugten af vores arbejde. I ro og mag på stranden. Hvad sker der? Ikke mere benzin. Nu kommer vi jo aldrig på stranden. Jo, vi gør. Hvis vi laver vores egen benzin. Det mener du bare ikke. Jeg er allerede vildt træt, jo. Hvad er lidt træthed mod den følelse, vi får, når vi tapper ind i en af jordens kraftigste energiressourcer? Klik på linket i beskrivelsen for at besøge Cartoon Networks hjemmeside.